skal man huske på. Det er jo egentlig ham, der vinder kampen, kan man sige. Selvfølgelig, Folmer skal jo også gøre sin del og gøre det også. Og viser igen stor mentalitet. Det var også det, vi roste ham for i hans debutsæson, at han var god til at holde hovedet koldt. Og, altså, han var god til at justere og vinde kampe. Og det formåede han også at gøre her. Nu kommer highlightsene jo. Han kom netop lige prime 2, hvor det vandt 1-0. Ja, netop. Og så kommer han jo faktisk bagud, Folmer. Og på et tidspunkt er det jo tre point, der ligger hos hestene. Men der vinder han det jo, Folmer, flere gange i dag. Jeg tror, han er bagud 2 gange. Så det er stærkt af Lyngby. Ja, god start til dem. Og det giver jo nogle positive panderynker hos Heller, hvis man kan sige det. Fordi at, hvem skal Niklas Jacobsen gå af de her to, hvis han skal ind på banen i morgen? Så det ser godt ud for Lyngby. Men Randers har jo også en mand i den tidligere verdensmester, Barca. Altså, vil de allerede nu sidde og overveje, om de skal have skiftet lidt ud? Jamen, altså, i sidste sæson skiftede de jo meget ud. Og One Way, han fik ikke så mange kampe som de to andre, men det er rotationsprincippet, jeg er ret sikker på i Randers. Og som jeg hører fra Randers-lejren, så er han godt kørende, Al-Bacha. Han kommer ind med noget energi og noget presspil, som kan ryste de fleste spillere i ligaen. Altså, de skynder sig at komme over til vores reporter, Johan. Han står klar, men han spiller for hvert hold. Og Johan, jeg tænker, at Folmer, han er relativt tilfreds med sin præstation. Ja, men med en titel som årets gennembrud sidste år, så har du også noget at vise igen i år? 100%. Nu er det en lidt anden rolle, med nok lidt flere kampe fra start af i hvert fald. Så det er jo rart at vise det igen. Men det er også, Lars giver et sindssygt godt udgangspunkt, ikke? Og så starter jeg egentlig altså dårligt, og han kører mig fuldstændig ned. Og så anden halvleg får jeg lidt mere styr på det. Det var en meget action-packed kamp. Lidt ærgerligt, vi ikke kunne se mere af den faktisk. Men hvordan forestiller du dig, resten af sæsonen bliver? Det kommer an på, hvordan folk spiller, ikke? Men generelt firmands, så kommer der til at være ret mange mål. Så ja, nu må vi se. Så over til dig, One Way. Ja. Er du tilfreds? Du så meget frustreret ud, da kampen sluttede. Ja, jeg er frustreret. Altså, jeg synes egentlig ikke, det er et dårligt resultat, Grøn giver mig. Altså, det er jo trods alt bare et mål, jeg skal op og vinde med, så har vi 3 point. Så altså, jeg tror, jeg er foran 2 gange, hvor vi egentlig har de 3 point. Og så smider jeg den. Det er sådan lidt ærgerligt. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at min Maldini laver en glidende takling, uden at styre ham på hans første mål. Og så, ja, så sker der jo de der små ting, der sker i FIFA. Men det er jo, hvad det er. Og også flotte folk, når han kommer tilbage. Altså, jeg kom godt fra start, og så kommer han bare godt tilbage mentalt og får reddet kampen for dem. Så gik I til folk. Hvor meget betyder det for jer, fordi I er meget vocal, I er meget højlytte, I jubler meget? Jamen, det betyder det sindssygt meget for os. Altså, vi har jo store ambitioner, og vi vil rigtig gerne være med, hvor det er der sjovest i ligaen. Og det synes jeg også, vi viste sidste sæson, at vi er et hold, der skal tage seriøst. Altså, men ja, selvfølgelig ikke starten, vi havde ønsket, men vi taber til et godt hold, og så må vi bare videre i morgen.